He's supposed to do it. No, I'm supposed to do it. Dude, he was Hey, look at my hair. gang, Look at my hair. Well, I can't see your hair. You telling me you? I'm You legally tell. blind. That's why I got these crutches. Oh, so you won't be able to identify us if we do something to you. Oh, that's scary. Okay, come here, baby. Come here. Come here, shorty. Skid lige. Fuck, hvor du klam, Jan. Det er helt vildt. Fy for helvede. Det er nuggetsmaven, eller jeg kan sige. Den hørte vi kraftedeme godt. Ja. Jeg hentede sgu ikke mere end bare min... Ja, selvfølgelig gjorde du det. Jeg fik hentet en appelsinjuice, Okay, frøden nok. en mælk og en pose flæskesvær. Men det kan jeg ikke tage seriøst, det der appelsinjuice og mælk, det er den mest crap blanding, jeg nogensinde Ja, det er kraftigt. Fuck, den er OP, den her! Virkelig, det er fucking ulækker. Den er så... Ej, lorteshotgun, der er shotgun! Gå lige, hvor der nogen henne? Den der combat, den er seriøst OP. Hvad? Ja. Den der combat er... Combat assault rifle. Nick. Ja, selvfølgelig gjorde du det. Jeg fik hentet en appelsinjuice, Okay, frøden nok. en mælk og en pose Mikkel. Nej. Nej. Det er gode. Skid du lige igen. Fuck, den lugter, man. Fatøj. Hvor er de andre henne? Jeg ved det ikke. Nå, jeg cruiser. Hugt. Ja. Bare giv mig et smil, når du møder mig på din vej, nikker. Kunne jeg da røve. Jeg har så godt loot. Ej, lad være. Okay. Hvor fanden blev du sådan liderlig? Jesus. Er den på 100? Prøv at se! Den kan ikke. Den triller lidt tilbage. Oh my god, så bruger jeg så fucking mange. Det var jeg gjort forvejen. Nej. Altså, jeg fik 9 på 3. Spurt. Altså de der fucking stjerner, bro. Live is live. Ja. Jeg tror ikke, jeg forstår sætningen. Fuck, så Nej, står det der gør bare, jeg heller ikke. så står der bare 3 bøsser på linje der. Ja, der står virkelig 2 bøsser på linje derovre. Ja, vi er enige, jo. Der står 2 bøsser på det her. Fuck, der står en bøsse alene derovre. Jeg løber jo engang. Hvor fanden gør du det? Fordi jeg skal spare på energi. Jokes, du troede. Altså, Valmar, hvorfor fuck løber du med kanten? Jeg løber ikke med kanten, jeg løber markant. Markant hurtigere end dig. Real talk, Nico, han er ass. Hvorfor fanden går den tilbage så langsomt? Jan, vi skal push sammen. Hvor fanden er du henne? Bro, jeg skal lige lave settings. Nej, Jan, du sidder og spiser din fede svin. Hvordan ved du det? Saturn burger. Okay.
Jeg lukker puller op på dig. Allah Akbar. Okay, hvad sker der, Omar? Altså, what the fuck? Tag den. Fuck, du har det. Tag noget. Oh, Du har monobryn. det har du op. Wow. Har vi monobryn? Jeg spiser din hovedbund. Jeg spiser din hovedbund. Guys, jeg tror vi skal ud og drive nu. See you later, fuck shit. Fuck snakker du om, det er min mors? Her har vi... Nej, det er Bunny Bilal. Nej, det er Freddy... Okay, Bunny Bilal, og så har vi Freddy... Fahad. Freddy Fahad. Freddy Fahad, man skal der ned. Så har vi Chica Jerkman. Nej, Chica... Slår han fucking ihjel. Det er Chica Chicane, det der. Oatmeal. Hvad ved mig nu? Hvor sagde du, det står en pøllesnak? Pøllesnak, det er vildt, det hele nyeste chat. Yeah. Jeg har en vidste olympisk ikke, at det- guldmedalje i forhudsgymnastik. Hvad? Du burde skydes.